Så jeg tænker i dag at filme en lille vlog. Jeg har nemlig tænkt mig at lave en tærte i dag. Det står på min 2024 bucket list. Jeg har bare så længe godt vil prøve at lave sådan en sådan iconic tærte, hvor det er sådan med de der tern over på, for det har jeg aldrig prøvet før. Klokken den er 8:45. Jeg er nærmest lige stået op. Og jeg skal til at lægge lidt makeup. Det er sådan, min hud den er gået så meget amok for tiden, fordi at jeg er på isotretinoin, som er sådan, har du prøvet alt, så det er sådan den sidste udvej for at komme af med sin akne. Og jeg har virkelig prøvet altså sådan alle former for sådan skincare, og jeg har også taget sådan nogle andre piller, som ikke virkede overhovedet. Det gjorde bare, at jeg fik ondt i maven. Og jeg har også været på noget sådan creme fra lægen, som sådan virkede i en periode, så virkede det ikke, så kom jeg på noget, der var skrabber, og det kunne jeg ikke tåle, så det sådan, min øjenlåg blev helt hævet og røde, og min hals begyndte sådan at klø. Så nu er jeg kommet på isotretinoin. Og nu håber jeg virkelig, det hjælper, men jeg kan bare mærke, at jeg er så nede for tiden, fordi det er sådan, i starten så bliver det ligesom værre, og det er bare sådan så slemt for tiden. Jeg ved selvfølgelig, at der er mange, der har det endnu værre, men jeg synes stadig, at mit er ret slemt. Og jeg vil også bare godt lægge noget mere op på Instagram og TikTok og sådan noget, men jeg kan bare nærmest ikke få mig selv til at gøre det, fordi at jeg bare sådan føler mig så klam i mit ansigt. Udover det sådan også fysisk, fordi det sådan går ondt, og det sådan min hud, den er blevet så tør, at det sådan hele sprækkeragtigt, fordi det gør isotretinoin, så er det også bare sådan psykisk, at det faktisk det, der sådan er slemmest, fordi det sådan, jeg har også social angst, så det er sådan det der med at møde for eksempel bare sådan random mennesker eller andre mennesker, synes jeg er svært, og så oven i det, så føler jeg sådan, når folk kigger på mig, så tænker de, ad, hvad fuck er det? Det gør det bare sådan dobbelt så svært. Så ja. Nu håber jeg bare, at de her piller virker. Det er også bare fordi, det ikke går godt med de der piller. Fordi jeg skal egentlig have to om dagen. Men fordi at det er noget med, at mit blod ikke er 100%, som det skal være, for at jeg må sådan tage den dosis. Så nu skal jeg kun tage 5 om ugen. Nu er det tid til lidt make-up os. Og så håber vi, at dagen bliver god. Så jeg lige fået lavet mig noget morgenmad og lige gjort mig klar. Jeg har fået min nyeste sådan hæklede ting på. Jeg har lavet ærmerne, har jeg lavet lidt for store, men ellers synes jeg faktisk, den er meget sød til sådan nedenunder overalls. Og så skal jeg lige have all my pills. Så jeg skal have aknepille, isotretinoin. Jeg ved ikke engang, hvad det er, men det er fordi, at jeg kun er på de der isotretinoin 5 dage om ugen i stedet for 2 hver dag. Og så har min læge givet mig sådan nogle andre, jeg skal tage. Men så fordi, at de åbenbart kan ødelægge ens mavesæk, så skal jeg så også tage sådan en her. Så jeg skal tage i aften først den der pille, og så skal jeg tage den der, der sådan gør, så min mavesæk ikke går i stykker nu, og så en til frokost op. Og så skal jeg også tage en minipille, fordi at man skal være på sådan en prævention, eller hvad fuck man kalder det, når man tager isotretinoin, fordi ellers kan det give fosterskader, så det skal man. Jeg hader at tage piller, men det er sådan, for tiden så tager jeg bare så mange piller. Og så tager jeg 2 af sådan nogle her til mit hår, fordi mit hår er blevet så tyndt. Jeg er ikke 100% sikker på, hvorfor, fordi det plejede at være tyndt, da jeg var lille, og så begyndte det egentlig at blive ret tyk. Nu er det blevet ret tyndt igen. Men jeg tror måske lidt, det er mit angstmedicin, der gør det, men jeg ved det ikke. Og det her er dem, der ikke er sjovt til, fordi de smager virkelig godt. Jeg ved ikke, om Susanne Grene stadig har det, men der, hvor man kan åbne de der låger, og så er der sådan noget te indeni. Det smager, som det stinker. Er det ikke en god dunst. Så nu vil jeg lige spise min morgenmad. Jeg får bare altid det samme. Jeg elsker det. Satisfying. Det ligner ost. Og det her synes jeg virker lidt random, men en halv spiseske i koldt vand. Jeg forstår ikke, hvordan den lille shit vil altså gøre en forskel, men altså, nu gør vi det. Jeg har aldrig brugt den her før. I kan lige se, hvordan det ser ud. Jeg kan bare ikke lige forstå, hvordan det her både skal blive til altså selve en bund, og så skal man jo også have et lag over. Altså, er der virkelig nok i det her? Så jeg har puttet mørdejen ind i køleskabet, og den skal være derinde i en halv time. Så jeg tænkte, nu kunne vi gå i gang med ligesom at lave fyldet, og jeg har tænkt mig at lave en æbletærte, fordi jeg seriøst er blevet så vild med æbler i sådan en kage og sådan noget. Og der skal vi altså bruge 12 æbler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 11 og 12. Og nu håber jeg virkelig, at det bliver til noget, fordi der var virkelig ikke særlig meget mørdej. Så jeg ved ikke, om der er nok til at kunne lave sådan et flot mønster eller sådan noget for oven. Også fordi vi havde lidt ting at tage ud til min mor og morfar til sådan eftermiddagskaffe-agtigt. It's a party in the USA.
Throw up with my hands up, became my song, a butterfly fly away. But now you're in my way. I just met you. No footsteps on the ground. I'm here, I'm there, I gotta take a shit. Så jeg har fået skæret alle æblerne, og så står der, at man skal hælde noget citronsaft ud over og blande det sammen. Så jeg tænker bare lige at tage det sidste af, den har så ikke så meget. Bare kanel ud over det hele. Åh nej, er der nok plads? Så jeg håber, at de her æbler, de sådan shrinker lidt, eller sådan bliver mindre, fordi ellers så kan det sgu da ikke være i en tærte, det her. Jeg skal prøve ligesom at lave selve tærten nu. Så det bliver jo lidt spændende. Der stod, man skulle drysse mel ud på bordet, så det gør vi. Og det bliver spændende, om jeg kan finde ud af at få lavet den rund, fordi når man ruller det, så er det ikke lige frem, fordi det altid lige bliver en sådan helt rund form, og det er jo det, den skal blive til. Jeg tror faktisk, jeg vil sige, at den er færdig nu. Ej, hvor er det her nemt, hvor det var, jeg lige troede. Jeg var bange for, at der ikke var nok, men det er der sgu det. Så nu er jeg gået i gang med det, der ligesom skal være ovenpå. Jeg ved ikke helt, om jeg så bare skal gøre det samme, hvor jeg laver en cirkel, og så jeg skærer den ud, eller om man skal lave en lang strimmel, og så skærer dem ud og lægge på. Fordi jeg tænker lidt at lave ala det her mønster, men uden de der roser, og så måske lave sådan en sløjfe ovenpå. For det har jeg set mange på Pinterest gøre, og det synes jeg bare så mega nice ud. Jeg tænker, at vi laver dem så tykke her måske. Ej, det er allerede blevet alt for blødt nu. Ja. Jeg skal virkelig skynde mig, fordi det er meget blødt. Jeg aner ikke, hvordan man laver det der mønster. Det bliver lidt stressed over, nu kan jeg mærke. Under, over, under, over. Er det sådan? Jeg ved det virkelig ikke. Så er det over, under, over, under. Det er da lidt cute, er det ikke? Nu skal jeg lige til at pensle den lidt. Jeg har lige fået sådan lavet kanten lidt flottere. That's literally everything. Oh my lord. Fuck, det ser ud som om, at jeg har lavet et mesterværk, der kunne stå i en bager. Det må vi alle sammen bare erkende. Så her er det endelige resultat. Det er seriøst blevet lige, som jeg vil have det. Den er seriøst blevet så fin, og jeg elsker med den her lille sløjfe i midten, som jeg har set på Pinterest. Skal vi ud til mamma og morfar? Skal vi ud til mamma og morfar?